Så skal jeg lave en personlighedskarakteristik af en lille rødhætte ved hjælp af Freys personlighedsmodel. Ved Freys personlighedsmodel, så har der tre sådan set det der personlighed. Det drifter som er over-jeg. Der er også en anden navn, som kaldes super-ego. Så er der jeg, som er ego, og under-jeg, som er id. I over-jeg, der er man sådan set mere styr af normer og regler, og det er på en måde, den undertrykker under-jeg. Og så er der jeg, som er fornuftig, som på en måde får en balance mellem over-jeg og under-jeg. Og under-jeg, det er mere det der drift, hvor der man siger seksuelle drift og aggressiv sjøvnsdrift, der hvor man bliver mere styret af lyster og det man vil gerne have. Og ved hjælp af over-jeg, der kan man sige, der er de der regler, som går meget, og så hjælper det at styre det, og der kommer jeg på banen, som kører, når man vil gerne blive styret af under-jeg, så kommer jeg jo sige, nej, det her det er ikke helt præcis, det er godt noget godt at lave, og dermed på en måde, jeg den tilfredsstillende under-jeg og over-jeg samtidig. Hvis vi siger, at den lille rødhatte til at være en person i hele taget, så kan vi inddele de personer, som forekommer, eller de væsener, som forekommer i billeder, som som over-jeg, jeg og under-jeg. Der kan vi sige, at moren, hun bliver fremstillet som over-jeg, fordi hun siger meget til lille rødhatte, du skal ikke gøre det her, du skal ikke gøre det der, det der mere regler, der er normer og moraler, det hun skal opfylde, det skal du ikke gøre. Og så er der ulven, som får lille rødhatte til at gå ud i skovene, på grund af den der lyst, det bliver den drift, at jeg skal plukke nogle mere blomster, skønne blomster, den drift, at det blomster, der er længere ude, det er mere smukkere end det der heroppe. Så bliver hun styrer, så bliver et ulven som motor, bliver den drift, der fører den lyste frem. Og så kommer over-jeg af idet, som er jægeren, som man kigger der i næsten i slutningen, hvor han er kommet ind i mors hus, mormors, bedstemors hus, og siger, at ulven det er der, og prøver lige at skære i den, eller prøve at dræbe den, så kommer han i tanke om, at nej, det kan være, at det ikke er nogen god idé, det her. Det er bedre, hvis vi skærer maven, måske bedstemor, han er med i maven, hun er inde i maven, og lever stadigvæk. Det er som, de styrer den der drift, den der under, at jeg skal bare dræbe den her, jeg har levet efter dig mange lange tid, nu skal du bare dø. Men så kommer over til styring, at nej, måske skal du ikke dræbe ikke helt, så dræber du også bedstemor på den samme tid. De formelle træk i den lille rødhatte, der kan vi se, at den er mere kronologisk, hvor den går lige ud. Der er ikke sådan nogle flashback, der er ikke sådan nogle spring i tid, hvor den går derfra, så rører den tilbage igen. Nej, men den går lige fremad. Den starter og ender lykkelig som alle eventyr. Genre, det er folkeeventyr. Og så er den bliver fortalt, den fortæller synsvinkel, den er fortalt implicit, hvor fortælleren er i tredje person, og så, men samtidig så er han også alvidende, fordi han ved godt, hvad jægeren tænker, og dermed kan fremstå en alvidende person. Han går ind i tankerne, hvad i tankerne, det ulven tænker, og det jægeren tænker, og der fremstår han også. Hvis man så kigger på Møghætte som historie, så er den også kronologisk opdelt. Altså den går også bare lige ud hele tiden. Og det er også en tredje person fortæller. Begge historier, det er et folkeeventyr, fordi at historierne de er dårligt detaljeret og ja. Sproget i den rødhætte, den er mere hverdagen, den er mere
lidt mere høflig, den er pæn skrevet, hvor der er ikke så meget negativ, det er mere positivt ord, hvor er der symbolik, er der inde, der er mere metaforer, og symbolik, den er sådan set, kan man sige, den er, der ligger dobbelt mening i samme historie. Det kommer an på, hvem der læser det, og hvor meget man beskriver, man kommer ind i det der symbol, hvor man kan sige ulven, det er så en anden, når vi kigger på Freud, så kan vi sige, at ulve, det er en drift, det er en symbol for den der lyst, den der overjeg, hvor moren også er symbol for overjeg, og så kommer jægeren symbol for jeg. Men hvis det er et barn, der læser det, så vil det ikke give det samme mening, som det er en voksen, der læser det. Sproget i Møghette er meget almindeligt og sådan meget mere nyt i det. Og det, man kan også sige, at det til tider er sådan groft. Der er flere bandeord og sådan noget. Den er også skrevet med en humoristisk sans i, at den skal være, det er en sjovere fortælling af den gamle historie af Rødhætte. Ja, her har vi så tema af budskaber. Og herover der er lavet for den lille Rødhætte og ulven, og den lille Møghette og ulven har vi lavet her om rød. Og i den lille Rødhætte og ulven, der har den lille Rødhætte, der har vi sagt sådan, tema, det kunne være livet, fordi at selve historien, det kunne godt man kan godt sige, det er ligesom en rejse gennem livet. Altså, du starter i barndommens trygge rammer med hjemme hos mor der. Så skal man så pludselig begive sig ud i den store skov. Og det kan også symbolisere, at gå fra barndom til voksne og skal ud i den store verden. Skal finde sin egen sti der igen. Og så ulven, det kunne så være de forhindringer, man møder på vejen gennem sit liv, for at nå til sit